Hvor er det dog dejligt at se, at der allerede er så mange fremmødte. Mit navn er Morten. Jeg vil gerne på DIRAs vegne. Velkommen til DIRA Roadshow. Og jeg kan genkende rigtig mange af udstillerne, men jeg kan også se, at der faktisk er rigtig mange, der er dukket op. I går der havde vi sådan lige omkring 100.000 mennesker i huset til DIRA Roadshow. Jeg vil skyde på, at 0,5% af dem var kommet for at se robotter. Vi var på Københavns Hovedbanegård, og det har fungeret helt fantastisk. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set eller hørt det, men de to landsdækkende medier var der til flere omgange, og vores formand Tim Hofgaard var i radioen, så vi fik rigtig, rigtig god eksponering. I dag er det alvor. I dag er vi kommet til Sønderjylland. Vi er kommet med DIRA Roadshow, ligesom sidste år, og vi er kommet efter devisen, at hvis ikke Moses vil komme til bjerget, så må bjerget komme til Moses. Så derfor så har DIRAs medlemmer besluttet i fællesskab at tage rundt og vise robotter og automatisering frem, således at virksomheder i Sønderjylland får mulighed for at komme og inspirere til, hvordan de også kan blive mere konkurrencedygtige og skabe og fastholde arbejdspladser i deres lokalområde. En vigtig ting, når vi har DIRA Roadshow, det er også, at vi får en formel åbningssal. Jeg kan simpelthen tale hele dagen, men det er der ingen af jer, der gider at høre på. Så derfor er det en udsøgt ære og fornøjelse, og jeg tænker, at vi måske lige kunne varme hænderne lidt, når jeg er blevet velkommen til administrerende direktør for Egholm og lokal DI-formand for Sønderjylland, Erling Dus. Velkommen til DIRAs robotshow eller roadshow i Sønderborg. Velkommen til Syddansk Universitet. Vi er kendt for, at vi har egen banegård, og vi har havudsigt. Og så har vi skabt nogle solskin til jer i dag. Og det er virkelig konkurrent til København, som slet ikke kan byde på samme antal industriarbejdspladser, som vi har her i Sønderborg. Og som annonceret, jeg hedder Erling Dus, og jeg er formand for Dansk Industri i Sønderjylland. Og tak for den mulighed, jeg har for at sige velkommen til DIRAs roadshow her i Sønderborg. Sønderborg er faktisk den by i Danmark, der har flest industriarbejdspladser efter Aarhus. Vi må nøjes med andenpladsen i Danmark. Aarhus ligger foran med 800 arbejdspladser, men det indhenter vi med de robotimplementeringer, vi får i vores lokale samfund. Jeg er også glad for, at vi er en af de 4 byer, som bliver tilgodeset med det her roadshow. København, Sønderborg, Aarhus og så videre, og så kommer den sidste, Aalborg, sidst på etiketten. Og jeg er faktisk ret imponeret over det klare signal og de kræfter, der ligger bag ved robotter, som kan det umulige. Tidligere var det jo velkendt, når robotter kom ind på virksomheder, så følte man jo, at det måske var en trussel mod arbejdspladser, og nu har det jo vist sig helt frem til 2014, hvor det er blevet lavet rigtig mange implementeringer rundt om i Danmark. Det er faktisk afstedkommet flere arbejdspladser, så det er rigtig positivt. Mest vigtigt er måske også, at Sønderborg kvæg koncentration af industriarbejdspladser og mange ingeniørarbejdspladser har brug for robotter til at opnå de produktivitetsmål, der er sat for at opnå fornøden konkurrencekraft. DIRAs fokus med at fortælle, at Danmark faktisk er langt fremme